Hvad er meningen? Sådan har mange af os tænkt de seneste måneder, mens corona har forvandlet sig fra en festlig øl til en frygtindgydende pandemi i den kollektive bevidsthed. Overlever jeg? Gør mine nærmeste? Mister jeg mit job? Og hvorfor lever jeg, som jeg gør? For en stund så er vi blevet flået ud af den daglige trummerum. Hverdagen er vendt på hovedet, og det store spørgsmål fylder. Hvad er egentlig meningen med mit liv? Svarene på det spørgsmål er lige så forskellige, som vi mennesker er. Fordi vores svar tager afsæt i, hvad der giver mening for os hver især. Men coronakrisen har også givet os en ny fælles erkendelse. Corona har givet os visheden om, at vi kan meget mere, end vi tror. Som mennesker, som familier, som samfund, som nation. Krisen har lært os, at vi selv afgør vores fremtid. Et hvert samfund er et fællesskab af individer, bundet sammen i et sæt af fælles værdier og idealer. Men et hvert samfund er også et løfte til sine borgere. Og hvad er så det danske samfunds løfte til os? Jo, det danske samfunds løfte til os borgere er løftet om at kunne leve meningsfulde liv. Vi har lovet hinanden, at vi i fællesskab vil bekæmpe og besejre de problemer, der tager kontrollen fra os. Så vi hver især er frie til at leve de liv, der giver allermest mening for os. Og coronapandemien har vist os, at intet problem er for stort. Intet bjerg for stejlt, til at vi sammen kan besejre det, fordi vi selv bestemmer. Jeg vil gerne takke regeringen. Og jeg vil gerne takke mine kolleger i Folketinget. Og jeg vil gerne takke de utrættelige sygeplejersker, pædagoger, læger, kasseassistenter, lærere, embedsfolk og alle andre, der har stået i frontlinjen i kampen mod corona. Alle slog de til, da det galt, fra menneskeliv, der blev reddet, til fyringer, der blev undgået. Alle gjorde deres. Og så vil jeg her på grundlovsdag tillade mig at tiljuble danskernes sunde fornuft. Fordi det var vores stærkeste våben i kampen mod covid-19. Vi er verdens mest tillidsfulde folk, og vores tillid til myndighedernes anvisninger var det udslagsgivende. Det gav bare mening, at en virus, der er så smitsom, bekæmpes bedst med håndsprit og afstand. Det forstod alle og handlede derefter, og tak for det. Men tilliden er ikke blind, og den sunde fornuft skal fodres. I dag savner mange forståelse for, hvorfor de ikke må få en hollandsk kæreste på besøg i København, når familien fra Oslo er velkomne. Altså hvis de bare bor på hotel i Hvidovre og ikke på Vesterbro, for det sidste er forbudt. Eller endnu værre, hvad med den unge danske kvinde, der er dødeligt syg, og indtil nu ikke har måttet få sin amerikanske kæreste på besøg. Men skulle tragedien indtræffe, og hun går bort, ja, så må han komme til begravelsen, fordi det er et anerkendelsesværdigt formål. Det første, det er meningsløst. Det sidste, det er hjerteløst. Og det har regeringen vist også indset. For corona er en virus. Den har ikke pas, og den respekterer ikke grænser. Om det er en svensker, en franskmand eller en fynbo, vi holder afstand til i iskiosken, det er ikke afgørende, hvis bare vi holder afstand. Men hvis vi taber den sunde fornuft, fordi reglerne ikke giver mening for folk, så risikerer vi, at alt det, vi har vundet, bliver tabt. Og det
har vi ikke råd til. For 75 år siden, efter 5 års besættelse, der stod de og skulle beslutte, hvordan det nye, befriede Danmark skulle være. Det er kun de allerældste af os, der kan huske det. Vi andre har kun hørt om det, eller læst om det. Men vi gør klogt i at huske hinanden på det. Fordi de valg, de traf dengang, nyder vi godt af i dag. Skræmt af fortidens splittelse, hvor fattigdom førte til fascisme, som førte til jødeforfølgelse, Europas mørkeste kapitel. Men omvendt godt hjulpet af amerikanernes Marshallhjælp, så opbyggede vi i kølvandet på 2. verdenskrig vores velfærdssamfund. Vi skulle ikke betale hjælpen tilbage. Vi skulle skabe et værn mod fascismens genkomst. Og vi genopdagede Grundtvigs ord om et samfund, hvor få har for meget og færre for lidt. Aldrig igen, siger vi. Og vi ser med gru på de aktuelle billeder fra et raceopdelt og dybt splittet USA. Og vi bliver mindet om, at det er op til os selv, om historien skal gentage sig. Vi bestemmer selv. Corona er jo ikke en besættelse. Men vi, der aldrig har prøvet at miste friheden, vi har for første gang oplevet, hvad det vil sige at være ufri. Ikke at kunne rejse eller få besøg. Ikke at kunne besøge sine gamle af frygt for deres helbred. Ikke at kunne afslutte folkeskolen med eksamen eller fejre studenterhugen med en gigantisk fest. Det er og har bestemt ikke været sjovt, og vi havde helst været foruden. Men det har fået vores øjne op for noget vigtigt. Corona er en virus, den træffer ikke valg. Den har ikke sin egen vilje. Den bestemmer ikke, om vi tør stole på borgernes sunde fornuft, eller forlader os på forbud og restriktioner. Om vi hjælper hårdt ramte nabolande, eller vi vender ryggen til. Det gør vi mennesker. Vi vælger. Vi beslutter. Vi bestemmer, hvordan vi kommer bedst igennem krisen, og hvad vi vil huskes for, og hvilket samfund vi vil være på den anden side. For 100 år siden blev Danmark genforenet med Sønderjylland. Vi må ikke lade coronakrisen skabe nye skel mellem broderfolk. For 75 år siden, så blev Danmark befriet, og siden da har vi levet i fredelig sameksistens og byttet fortidens blodbad ud med fri bevægelighed, frihandel og fællesskab. Og vi må ikke lade coronakrisen få os til at vende ryggen til verden. Så spørgsmålet på denne grundlovsdag er, hvordan skal vi gå til verden efter corona? Og vi holder i dag grøn grundlovsdag på Slotspladsen på Christiansborg. Hvorfor? Jo, for nok har pandemien været menneskets mest akutte krise, men klimaforandringerne er og bliver menneskehedens største krise. Vi har i årtier set, hvad klimaforandringerne gør ved vores planet. Klimaflygtninge i millionvis, knaphed på livsvigtige ressourcer, voldsommere vejr, vildere oversvømmelser, tab af muligheder og mening. Klimaforandringernes meningsløse hærgen kender vi også alt for godt herhjemme. Efter en historisk våd og varm vinter, så væltede gudenåen i foråret ud over sine bredder og ind over dørtærskelen hos danskerne. Kældere, sommerhuse og marker blev igen fyldt af vand. Til stor frustration. Blot for så at blive fyldt eller fuldt af det tørreste forår i mands minde. Men med klimaforandringerne, der er vi advaret. I modsætning til corona, så ved vi, hvad vi skal gøre, og vi ved, hvad der sker, hvis vi lader være. Vi ved, vi er den sidste generation, der kan ændre historiens gang. Generationerne efter os vil være overladt til konsekvenserne af vores beslutninger. Skal vores børn og børnebørn selv kunne forme deres fremtid? Det er det spørgsmål, som vi skal give svar på nu. Grundloven, som vi fejrer i dag, siger, at medlemmer af Folketinget kun er bundet af deres egen samvittighed, når de skal bedrive deres politiske virke.
Min samvittighed er bundet til den grønne omstilling. Jeg var grøn, før jeg blev radikal. Og derfor kan jeg ikke sidde stille, når vi nu har muligheden for at gøre en forskel. Hvordan skal vi kunne se vores børn og børnebørn i øjnene, hvis vi svigter nu? Derfor skal vi træffe et afgørende valg. Skal vi i kølvandet på corona forny eller falde tilbage? Skal vi genoprette Danmark, som det var før? Eller skal vi lægge olie, kul og benzin bag os og sammen bygge et nyt, grønt Danmark? Vi bestemmer selv. Og står det til os radikale, så står den på fornyelse, grøn fornyelse. For vi er ikke i tvivl. Et grønt Danmark er et bedre Danmark med renere luft, mere natur og mindre forurening. I dag er det præcis et år siden, vi havde folketingsvalg i Danmark. Et valg, hvor danskerne i overvældende tal rejste sig og stemte vores land i en ny retning. En grønnere retning. Danskerne viste os politikere, at de forventer, at Christiansborg ser virkeligheden i øjnene og handler på klimaforandringerne, før det er for sent. Det startede godt efter valget. Et bredt flertal i det nye Folketing fandt relativt hurtigt sammen om et ambitiøst klimamål. Danmark skal i 2030 reducere sin CO2-udledning med 70%. Danmark skal igen være et grønt foregangsland. Siden er der bare gået business as usual i klimakampen på Christiansborg. Det ambitiøse klimamål bliver ikke fulgt op af tilsvarende ambitiøs klimahandling. Sort stillstand vinder, og grøn forandring taber. Og det er derfor, vi radikale igen og igen kræver grøn handling. Det er derfor, vi siger til regeringen, at vores støtte er betinget af, at den ikke bruger den ene krise som undskyldning for ikke at gøre noget ved den anden krise. Det er derfor, vi vil bruge det, som ungdommen råber på, og økonomerne kalder den skarpeste kniv i klimaskuffen, nemlig at gøre sort forbrug dyrere og grønt forbrug billigere. Vi vil have en grøn skattereform, og vi skal i gang nu. Men det er også derfor, vi siger, at den grønne genstart af Europa skal være dybt grøn frem for vissen grøn. Men det kræver, at vores regering skifter de korslagte arme ud med grønne 7-milesko. I må gerne låne mine, og der følger EU sokker med. Jeg har været længe nok i politik til at vide, at det kan gå hurtigt, og det kan gå langsomt. Vælter en finanskrise vores økonomi, eller truer en pandemi vores sundhed, så kan politikerne gå i dagevis uden søvn for at lave hjælpepakker. Omvendt er der ingen ende på de kommissioner og partnerskaber og eksperter og analyser, der skal høres, når tingene skal trækkes i langdrag. Og det er jo her, vi står med klimakrisen. Det går for langsomt. Det er som frøen i gryden, der skal, vi har det som frøen i gryden, der skal koges, at man mærker ikke temperaturen stige. Men vi er ved at blive kogt, venner. Så hvorfor handler vi ikke? Det handler jo ikke kun om klimaet. Det handler om tilliden til vores folkestyre, som er på spil. Kan danskerne regne med, at deres politikere løser de problemer, der truer med at tage kontrollen fra dem? Eller ej? Vi bestemmer selv. Under coronakrisen så har Christiansborg vist, hvad politik kan, når det er bedst. Med beslutsomhed, handlekraft, mod og fælles løsninger på meget virkelige problemer. Jeg tror, danskerne for en stund har fået meget af det, de normalt savner fra Christiansborg. Vi kan gøre det igen med klimaet, hvis vi vil. Fordi vi bestemmer selv. Med enkle, velkendte og snublende oplagte greb, så kan vi i dag tage beslutninger, som halverer den klimaudfordring, Danmark står over for frem mod 2030. Giver det mening at lukke de sidste kulkraftværker? Ja. Giver det mening at blive ved med at få varme fra oliefyr i 2030? Nej. Giver det mening at få mere havvind hurtigere? Ja. Giver det mening, at vores busser og biler kører videre på benzin og diesel, når transporten skal være grøn? Nej.
Giver det mening at droppe afgiften på overskudsvarme, så virksomhederne kan varme vores huse op, i stedet for at fyre for fuglene? Ja. Giver det mening at vente og vente og vente med at udtage den landbrugsjord, som udleder mest CO2? Nej. Giver det mening at sætte CO2-afgiften op, så forureneren betaler og udledningen falder? Ja. Og helt ærligt, Dan, giver det mening at kalde en CO2-afgift for en geogeoløs løsning, når den findes i skattesystemet i forvejen? Nej. Olie, kul og gas ud af varmeforsyningen. Stop for diesel- og benzinbiler. Mere genbrug, mindre affaldsforbrænding, mere havvind, mindre forurenende landbrugsjord. Med de beslutninger, så kan vi nå halvdelen af vejen til 70%-målet. Allerede nu, med beslutninger taget allerede inden sommerferien, dette forår. Man skal ikke spørge, om det er for meget, og om det er for hastet. Man skal spørge, hvorfor vi skal blive ved at vente og udsætte. Den CO2, vi sender op i atmosfæren i dag, vil påvirke jordens klima de næste mange årtier. Det er derfor, det haster. Det er derfor, vi insisterer. Det giver ikke mening at bede os om at vælge mellem coronamasker eller smog, vi siger, når valget reelt er mellem sort samvittighed eller grøn handling. For os er valget let. Grøn betyder nu. Lad os nu komme i gang, Danmark. Vi bestemmer selv. God grundlovsdag.